Ja, jeg er helt sikkert, jeg skal bare blive gartneren først. Skide godt. Prøv, vi ses bare, når vi ses, ikke? Yes, hvad er du? Jeg slår i aften i aften. Jeg skal til fest hos en ven. Hvordan har du tænkt dig at betale det, du skylder, hvis du ikke sælger noget? Det er den første i år om ovenshow. Der skal jeg altså se nogle penge. Ja, ja, og nå. Og du skal nok få halvdelen som aftalt. Jeg har snart en aftale i hus med galleri. Med galleri? Med dine fotos? Med malerier. Og jeg er lige sælgende for 5-6 lapper stykke. Jo, her. Så er der jo penge på vej. Okay, så bare giv mig en her. Okay, Joe. 2 dage. To dage. Jakke, mand. Velkommen til. Tak, Sikker. Ja, hvad skal du til dig? Nej, hold nu kæft, hvor er den sød, den her. Skal vi lige ud og... Hvad skulle du egentlig hos gardneren? Lidt ryger til at sælge af. Må du ikke stoppe med det? Jeg skal lige betale den der gæld tilbage. Hvad med malerierne? Prøver du ikke at få solgt nogle af dem? Jamen aftalen er ikke helt på plads endnu. Jeg måler 5.000 til over morgen, så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Ja. Kan du huske om Nora der, jeg gik på skole med? Jeg har med arabisk kunden der. Mm, lige præcis. Ja. Og det hedder, han spurgte om, om der var nogen, der solgte her til aften. Og... Måske det var noget? Ja, 100%. Men okay, fint nok. Bare lige gør det noget bedre. Okay, dreng, hvad kan jeg gøre for jer? Kan du skaffe os 10 gange coke? Jeg har kun tjern på mig. Hvad skal I bruge så meget coke til? Vi holder en fed fest i Hellerup morgen. Okay. Ja, det kan jeg nok godt. Jeg skal i hvert fald have 10 på for det. Okay, færdig. Godt? Ja. Okay, så møder vi igen her om en halv time. Ja. Okay. Hey Joe, hvad laver du her? Jeg skal lige lave noget en god kogkærne. En god kogkærne? Prøv at høre, du sælger has. Hvor meget kog snakker vi om? Jeg mødte nogle gutter til festen, og de skal bruge 10 gram. 10 gram? Ikke noget problem. Sæt dem hernede, så klarer vi den. Det går ikke. Det er sådan nogle Hellerup-typer. Så det du siger, det er, at du vil klare handen selv? Det gik jo ikke skide godt sidste gang, vel? Ah, nej, men dem her kender jeg. Jeg fucker det ikke op den her gang. Okay Joe, jeg stoler på dig. Du kommer til at skylde 8 klik for det her. Det du scorer på handen, det kan du betale din gæld af med. Hvis du fucker op, så fucker jeg dig op. Kan du fatte det? Held og lykke, Joe. Hey boys, så er det ordentligt. Yes, det var 10 coin.
Prisen er 13, så går det også. Mener du? I betaler for hurtig levering, så hvis det skal være i aften, så er det prisen. Ja, hvis det er for dyrt, så finder jeg bare et andet sted. Nej. Vi tager det. Hey, det er sgu for dyrt. Det var ikke det, vi aftalte. Hold kæft. Giv os lige 2 sekunder. Vi har en aftale. Julian ringer efter pengene.